Okay, så før vi sådan rigtig går i gang med den her vlog, vil jeg bare lige sige, at vi spoler lige tiden 2 uger tilbage, sådan, så vi kommer til at se sådan en min konfirmationsforberedelser. Og så til sidst kommer der så min vlog fra dagen. Så i dag der er det lørdag den 29. april, og jeg har lige fået spraytan. Det her er egentlig bare min prøve på spraytan. Og så i næste uge om sådan tirsdagen eller sådan noget, der får jeg så sådan min endelige spraytan. Prøv lige at overveje det her. Det er rimelig sygt, jeg er voldsomt brun lige nu. Jeg har i hvert fald fundet ud af, hvilke smykker jeg skal på, og jeg har sådan været inde i en køne, og så har jeg købt den her, som er Jane Kynes V-ring. Og den her, den skal jeg i hvert fald have på. Så i dag, jeg skal simpelthen have min ansigtsbehandling. Og ja, min spraytan, den er sådan der langsomt ved at sådan gå af. Så den ser lidt mørkt ud sådan mit ansigt og sådan noget. Så nu er jeg så lige kommet tilbage fra den der ansigtsbehandling noget. Og det gjorde voldsomt ondt. Okay, jeg helt glemt at fortælle jer, at i går der fik jeg bleget mine tænder, så I måske se. Jeg valgte at få sådan en naturlig blinding-agtig, så det ikke ville være så voldsomt. Fordi her lige om lidt, der skal jeg spraytan, hvilket også kommer til at gøre, at mine tænder kommer til at se mere hvide ud, end hvad de nu er. Så nu er jeg simpelthen kommet hjem fra spraytan. Og jeg er sådan, der er virkelig, virkelig brun lige nu. Og så efter at have fået spraytan, der var vi lige en tur på posthuset for at hente nogle pakker, som jeg har fået. Og det første, det er min jakke, jeg skal have på til min konfirmation. Det er sådan en hvid jakke fra Mango, og ja, der er min kjole. Og den anden ting, det er den her, og det er en Cedric Voltaire-jakke, som jeg blandt andet skal have på min anden dag. Så jeg er bare mega glad lige nu, og jeg glæder mig virkelig meget til min konfirmation. Og jeg skal faktisk konfirmeres om sådan der 3 dage, så det er sådan virkelig, virkelig vildt. Virkelig sæt den her. Men jeg er bare sikker, om jeg sådan rigtig har snakket sådan om, hvad der egentlig kommer til at ske. For lige at give jer derude et overblik. Men ja, det er i hvert fald tirsdag lige nu. Og i morgen, der skal sådan der prøve min kjole og sådan forberede lidt mere. Og sådan lige finde ud af lidt mere menukort og sådan noget. Og så her på torsdag, der kommer borde og stole og sådan noget. Fordi at vi holder det jo hjemme, som I måske vidste. Altså sådan, vi holder det derhjemme indenfor i mit hus, så der kommer ikke noget telt eller noget. Jeg kommer til at vise jer det sådan her på torsdag, men lige nu er det sådan rimelig sådan rodet, fordi det ligger alt muligt konfirmationsforberedelser. Forberedelsespapir og alt muligt. Men jeg skal i hvert fald lige vente de der 5 timer, for at det her ligesom er sådan tørt, så jeg kan gå i bad. Okay, så nu er det sådan der 2 timer siden, jeg fik det her spraytan, og det er sådan virkelig irriterende, fordi jeg kan ikke rigtig lave noget, fordi jeg må ikke sådan svede, så jeg keder mig virkelig meget. Jeg er lige om lidt, der skal mig og min mor til at lave videre på sådan en menukort og sådan noget der ting. Jeg tænkte i hvert fald, at min menukort og sådan der bordkort og sådan noget, det skulle være sådan lidt af sådan min invitation. Og jeg tænkte i hvert fald, at jeg gerne vil have sådan lidt af det her som menukort, sådan med det samme skrift og sådan noget. Og det er jeg vil fortælle. Men i går var jeg ude og købe sådan en her bog sammen med min mor, og det er egentlig bare en bog, hvor der står min konfirmation, hvor jeg vil sådan der samle minder og sådan noget. Og den har slet ikke fået åbnet, fordi den er sådan ny. Og ja, den ser egentlig bare sådan her ud, og så indeni er der sådan noget med min konfirmation, og med noget med kirken og så videre. Og jeg tænker også lidt, at jeg tænker mig at rive de her 2 sider ud, da jeg gerne selv vil lave det. Okay. Så nu er så onsdag, og borgerne er altså åbenbart kommet i dag, selvom jeg troede, det først var i morgen, de skulle komme. Men jeg er i hvert fald lige kommet hjem fra skole, og min spraytan har siddet her i stort tid nu. Så nu er jeg ikke så brun, som jeg var i går. Men som jeg kan se, er mine øjenbryn rimelig lyse, så dem skal jeg have farvet her lige om lidt. Og så tror jeg vist, at mine forældre de vil gøre klar med sådan der borgerne. Men nu skal jeg jo egentlig bare til at farve min øjenbryn, så jeg starter lige med at tage den her stik op mit hår. Sådan så det ikke lige er en eller anden mærkelig grund kommer op mit hår, fordi det magter jeg ikke. Så tager jeg egentlig bare lave den der blanding, man skal have sådan her til øjenbrynene, og så kommer jeg egentlig bare lige tilbage, når jeg er færdig med det. Okay, så nu er jeg tilbage, og jeg har fået lavet den her blanding af sådan øjenbrynstims. Og så har jeg lige puttet vaseline sådan rundt om mit øjenbryn, sådan så at det ikke kommer ud på min hud. Ja, så nu tager jeg egentlig bare det her, og så sådan putter jeg det sådan på min øjenbryn, så ja. Okay, så nu er jeg så færdig med at få min øjenbryn, og nu skal jeg egentlig bare lade dem sidde i sådan et kvarter. Så ja. Så nu har jeg jo farvet min øjenbryn. Nu tænker jeg i hvert fald lige, at jeg vil rydde lidt op på mit værelse, fordi at jeg har ikke tid til at rydde op på mit værelse i morgen. Okay, så nu er det så dagen før min konfirmation. Det er den 11. maj, og i morgen der skal konfirmeres, og det er så vildt. Så jeg vil lige hurtigt starte med at fortælle lidt, hvad jeg har lavet i dag. Fordi jeg har lavet sindssygt meget indtil videre, og jeg har sådan ikke rigtig vlogget. Jeg har mere bare filmet nogle ting. Så det startede med, at min mor hentede mig fra skole. Jeg havde rigtig tidligt fri, da jeg har haft nogle årsprøver. Og så kørte jeg så til Lyngby for at købe nogle blomster. Jeg sendte også isen til i morgen, som så er partysis. Og en gave til min kusine, som der skal konfirmeres i overmorgen. Altså den 13. Men jeg så var vi færdige
party der i Lyngby, og så skulle jeg så klippe, som I måske kan se. Jeg ved faktisk ikke, om I kan se det. Det ser jo egentlig bare sådan her ud lige nu. Ja, jeg har fået klippet sådan rigtig meget, fordi at før var mit hår hernede til med krøller, og nu er det her til sådan der med krøller. Og så har jeg fået etage noget, så det er meget kort her. Så nu har jeg sådan noget mini pandehår. Ja, yeah. Men jeg i går, der fik vi fjernet sådan næsten alle de ting, som der står i min stue. Og nu bordene er kommet. Isen er i hvert fald her. Og blomsterne er her. Og jeg er her. Så mangler vi jo egentlig bare alt det her herinde. Det skal lige gøres klar. Fashion. Jeg kan ikke rigtig vende mig til det her hår. Og ja, som I kan se, min spraytan er blevet lidt mere normal. Så nu er jeg ikke sådan helt orange, som jeg var sådan lige her i går og i forårs. Okay, så nu er det lige gået en time, siden vi sidst så hinanden. Men jeg tænkte på, at jeg lige vil prøve min kjole og min sko og det hele. Og så prøve at lægge det makeup, jeg skal på i morgen, bare lige for at se det sådan i forhold til mit hår. Se, jeg skal gøre lige. Okay, så lige om lidt, der skal til at skrive alle de der bordkort noget, som vi skal have sat på med sådan noget snor. Og så kommer jeg i tanke om den der bog, som jeg faktisk lavede lidt på her i går. Og her står det min konfirmation. Men jeg kommer til at fjerne den her side, fordi jeg ikke synes, det er blevet særlig pænt. Så det er egentlig ikke sådan rigtig forsiden, men vi folder den egentlig bare op, og så kan folk skrive et eller andet hilsen eller sådan noget. Så der er vi klar, så har vi blomster, og så skulle vi egentlig bare lige have bordene på plads. Og så skal vi dække bordet og putte blomsterne på. Nu er det aften før min konfirmation, altså den 11. maj, og jeg har lige lagt neglelak, og det var Chanel 504 neglelak noget, som er meget sådan naturlig, som I måske kan se. Så jeg har lige samlet de her smykker, jeg skal på i morgen, og så nedenunder har vi dækket bord, og det kommer I til at se i morgen, sådan der, hvordan det ser ud. Ja, når det her det er tørt, så ligger man jo bare til at sove, og så når jeg vågner op, er det min konfirmation, og jeg er mega spændt. Jeg skal møde kirken sådan der klokken 10, så det er mega tidligt, så jeg skal op klokken 6. 6:30, og så skal jeg i bad og lave mit hår og så videre. Jeg er sådan vildt spændt lige nu. Jeg er ingen idé om, hvad jeg laver, og jeg er bare sådan en blanding mellem spændt og stresset, og jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Så ja, hej. Day of my life.